Jo, alle sammen på Mux, det er mig, TMP, eller I kan kalde mig for Hamun. Jeg vil gerne lave den her video, hvor jeg kommer med de her, hvor jeg svarer på de der spørgsmål, der som var på Skum, eller hvorfor siger Skum, Mux, og som jeg vil svare på nu. Hvorfor kom du på Mux? Grunden til, at jeg kom på Mux, det er fordi, at jeg kom fra, selvfølgelig fra Skum af, ligesom alle de andre, men grunden til, at jeg kom på Mux, det var fordi, at jeg gerne ville finde nogle debatter, hvor at, som tænker ud af boksen, og som ikke er trivielle, men det behøver ikke være kontroversielt, men bare trivielle, som ikke er trivielle. For eksempel, så lavede jeg en debat i sin tid i Skum, eller på Skum, jeg ved ikke, hvad det hedder, men jeg lavede en debat der, som handlede omkring en fyr, altså en japansk fyr, som giftede sig med en spil, en anime-pige, og det endte med, at der kommer man med sådan nogle tanker omkring, hvordan kan det egentlig ske, og hvordan, hvilke konsekvenser har det overhovedet? Og sådan, det sætter tankerne i gang, og jeg synes, det er meget sjovt at tænke på sådan noget. Jeg synes, det er en sjov emne at tage op, som ikke er trivielt. For eksempel, hvad for et partimedlem stemmer du for? Eller hvad for et parti stemmer du for, og hvorfor? Wow. Det synes jeg er trivielt og kedeligt. Jeg vil hellere have nogle emner, som er ligesom fuldstændig mærkelige, men også sjove at komme med tanker om og snakke omkring. For eksempel så var der også et debat, jeg lavede på Mux omkring, hvordan hvad for nogle konsekvenser, hvad for nogle tanker man havde omkring at man blev forelsket i en robot, og er det overhovedet muligt? Det er sådan noget, der jeg godt kan lide, sådan nogle filosofiske tanker. Og det er så mest derfor, jeg er på Mux og bare på Skum, for at finde sådan nogle debatter der. Så hvad er din historie bag dit brugernavn? Eller hvad er historien bag dit brugernavn? TMP, det stammer fra forkortelsen af The Master P, eller undskyld, The Master Pokémon, eller Pikachu, afhængigt af hvor jeg brugte det. Og det stammer så fra et dansk Pokémon-forum, eller Pokémon-fan-forum, hvor jeg hed det samme. Og så var der også, jeg lavede en YouTube-kanal, hvor jeg lavede AMV'er, altså anime music videoer, som blev populær faktisk i omkring 2005-6 stykker der. Måske, jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald meget gammelt. Det var også der, hvor før YouTube overhovedet blev købt af Google. Og jeg var mega populær dengang på YouTube, men så var det endt med, at alle mine videoer blev slettet, fordi det var ulovligt. Og så var det, at jeg uploadede dem igen efter nogle nye navne, og jeg blev ved med at uploade nogle nye nogen, indtil at jeg tænkte, okay, nu gider jeg simpelthen ikke mere, fordi at det er eterne. Så, og nu sidder jeg så her og laver videoblogs. Men i hvert fald, det var historien bag den. Og selvfølgelig så er det jo til P, det er meget nemmere end at skrue til Master Pokémon. Og ja. Så hvad er Mux for mig? Mux, det er et sted, hvor jeg kan komme med mine virkelig mærkelige tanker og meninger omkring forskellige ting. Nogle af de emner, jeg kommer med, de kan måske ikke blive snakket, dem kan jeg ikke snakke med omkring sammen med mine venner, fordi at det er alt for et underligt emne. Og jeg synes det er sjovt at komme med de her sjove debatter, jeg kommer med. Og jeg har også lagt mærke til nogle andre debatter, som er sjove at se på. Så det er et sted for mig, som en slags legeplads for mine tanker, hvis man kan kalde det på den måde. Sådan har jeg det i hvert fald. Og så kommer den sidste der med, at hvem vil vinde en kamp på hæder og ære mellem performance og veritas, eller hvad nu det siges. Der vil jeg sige, at det spørgsmål, der det er ekvivalent med, hvis man tog en ubevægelig objekt mod en ustoppelig kraft, eller et ustoppeligt objekt, som har en uendelig kraft. Det vil være ekvivalent med det i hvert fald. Og det spørgsmål, som jeg lige stillede der, det vil jeg faktisk svare på i en anden video, som måske kan blive linket nede i beskrivelsen måske af Olks eller Performance, som jeg vil lave lige om lidt, hvor jeg vil lave en anden video, hvor jeg kommer med mine tanker omkring det spørgsmål her. Så ja, så jeg vil gerne knytte en kommentar til Multiagurk og Performances spørgsmål omkring, hvordan man kan gøre Mux mere populært. Den måde, som jeg ser på, at vi kan gøre Mux mere populært, det er ved at give børn og unge en chance for at ikke at lave en video, men vi laver en interview med dem omkring, hvad
deres unikhed er. Hvad er det, de kan lide? Hvad er det, hvad for nogle anderledes ting, tankegang har de omkring nogle forskellige ting? Og det kan man så lave et emne om. For eksempel, så vil jeg gerne lige om lidt lave et emne omkring, hvad der vil ske, hvis man tog et ustoppeligt objekt mod en bevægeligt objekt. Hvad vil så ske? For eksempel noget i din stil der. Men ikke kun det. Det skal ikke være filosofiske ting. Det skal også være noget, ikke kontroversielt, men noget anderledes. Det kan også godt være kontroversielt, men det kan være, jeg synes, det skal være noget anderledes emner. Og det er der faktisk allerede en kanal, eller en program omkring, som hedder Unik, som er på DR Ultra. Hvor at de interviewer nogle unge og børn omkring nogle forskellige ting. Og en ting, som også Skum også lavede i sin tid i Barracuda, hvis I kan huske så langt tilbage, så var det jo, at de lavede noget lignende. For eksempel sig det med blomster. For eksempel så kunne jeg forestille mig, at man lavede et emne omkring, hvordan du, omkring hvordan du ligesom går frem til pigen og snakker, eller drengen for den sags skyld, og ligesom snakker med dem og ligesom kan sige, at du kan lide dem og sådan noget. Jeg synes, det var et sjovt program i hvert fald. Noget i den stil der i hvert fald, hvor vi ligesom inddrager de unge og børn selv og kommer med debatter omkring det. Sådan noget der, det synes jeg vil få børn og unge til at, hvad noget hedder, til at ligesom at komme ind på MUX. Det er i hvert fald min idé. Og ellers så skal vi, ellers så kan man, altså, som jeg har sagt før, gå mere analytisk det igennem og se, hvad er det egentlig MUX står for. Og det er jo så det, som jeg har sagt, allerede har sagt omkring min mening om, i hvert fald om det. Så ja. Det var det. Jeg håber, at I kunne lide den her video, og hvis I har en kommentar, så sig den venlig, og ja. Vi ses den næste gang i hvert fald. Peace!